Come on. Good morning. You know, a little hard to hide. Come on. Come on. Yeah. Yes. Come on. Come on. Læser du bog? Ja. Ja. Jeg skal lige se Nova her. Hun leger puttelej. Det var hende sin godnathistoriebog. Og du har taget din sko af. Ja, og ligger der på sådan en puslepude. Som aldrig er blevet brugt. Er det hyggeligt? Det er hun selv. Har du selv taget din bukser af? Det er hun skulle i putte jo. Hvornår har du taget din bukser af? Det er dine strømper. Dem må du også tage af. Kan du tage dem på? Kan du tage dem på? Kan du tage dem på? Hvor er den anden? Hvor er den anden sok henne? Hvad tænker du på? Hvor er de? Og måske under dynen, skat. Det der sovehår, det er for sødt. Hov. Har du fundet dem? Skal vi se? Hvor er de? Der! Sammen med dit værktøj. Yay, du fandt den. Og dit skohorn. Og din cola. Ej, seriøst. Folk på YouTube, de må bare tænke, at vi ruder så utrolig meget. Men det er altså, vi ruder satme også meget op. Det ruder så meget op, og så er der en, der ruder rigtig meget. Gas? Okay, jeg skal gå. Jeg går nu. Du får lov til at putte selv. Kommer du og slår mig? Du må ikke slå, skat. Okay, jeg lader dig være. Jeg skal nok lade dig være, skat. Du får lov til at lege selv. Det er sgu da en stor seng, du har ind i der. Har du skiftet Miki? Og nu putter du ham? Ja, Miki. Jo, vi kan også gerne. Hvad laver du der? Hvad laver du der? Det er noget rigtigt, sådan at man ikke må kigge på hende. Hvor vigtigt, når du leger. Til dit år. Vi skal ud til onkel Michael og tante Kim Linde og kusine Juna. Ja. Så hyggeligt. Ja, det bliver så hyggeligt. Påsketing. Påsketing. Hej. Hej. Skal vi lige ud og aktivere dig lidt, inden vi skal videre? Skal vi have en legeplads i dag? Du skal have en lur. Har vi ikke nogensinde vlogget en legeplads? Nej. Det er jo en af favoritterne. Det er en af budbjergene. Du leger så mange ting nu, det er så sjovt. Det er sko. Sko hedder det, ikke også? Sko. Sko. Ja, det er sko. Kom, se solen. Kom. Ja. Kom, tjekke dig om det. Kom. Åh, det var meget sol. Glas er også helt sættet. Er det? Ja. Hvad er det? Ja. Det skal blive her, vi. Det skal blive her. Tak. Så er vi lige ude med min fætter og hans kone, Kim Linde. Hvad siger... Er der et ord for min fætters kone? Nej. Er det det? Kone. Nej. Så står vi lige herude. Juna er lige for at skifte blæ. Far, der lige står og klarer det. Og vi skrev jo til dem her, eller jeg ringede til dem her i går og sagde sådan, at vi skulle lave noget sammen. Fordi de var væk hele påsken. Og så sagde jeg, lad os grille. Og så har de bare sørget for det sygeste dish derude. Og det glæder mig sindssygt meget til. Så det bliver en stor fest, frokost. Og så har jeg lige fået kaffe her fra den her vilde maskine. Åh, det var varmt. Så jeg undskylder rådet, men de har stået og kureret hele dagen. Ja! Og Juna har sovet 2,5 timer, hvor Nova har sovet 40 minutter. Du har kun sovet 40 minutter, Nova. Fordi hun vidste, der var god legetøj. Vil du have den? Her. Hej to. Spiser I lige frokost? Og Juna drikker vand.
Luna, du ligner en, der ikke vil have selskab til din frokost. Ej, I så sådan en rigtig ro. Godt. Mm. Jo, hun drikker bare på koppen, så hun har sugerør i. Ja. Smager godt nu, Luna. Til mig? Er det til mig? Er det til Luna? Ej, tak. Tak. Ej, ikke. Ja, det blomster, ikke også? Au, hvad laver du? Hvad laver du? Ej, ej. Ja, værsgo. Du får den igen, hvis du gør det. Dufter. Åh, oh, her. Sigtig. Åh, oh, ja. Oh, Juna. Ah. Oi. Det er for sindssygt, det kød. Herover har vi altså svinekød, og så har vi også kød herover som er sådan noget grilled beef. Det er virkelig. Hvad har I marineret den der oksekød grilled beef ting? Ikke bare mig. Og det kan den der lave. Det kan den der lave. Det er derfor. Men det er sådan noget citrongræs, hvidløg, oystersauce. Uff, det er i hvert fald lækkert. Det er i hvert fald ikke længere tid. Har du lige en god stund? Ja, det lyder så meget. Med pigerne? Åh okay. Oh, nej, var det kameraet? Nej. Det var fordi, jeg tog kameraet frem. Ej, hvor I hygge. Hvad så? Filmer hun for meget? Var det fordi, jeg tog kameraet frem? Så gad I ikke.